Så blev det 1. december, og vi træder ind i julemåneden. Og det gør vi også her på Frelsers Kirke. I år der er vores julemåneds december-tema juledrømme. Jeg står faktisk lige midt i en juledrømme-uro. Og alle de her foldede papirer, de indeholder drømme om julen, som mennesker i alle mulige aldre har skrevet ned. Drømme, savn, længsler, alt muligt. I år så håber vi, at vi i løbet af december måned kan folde det her ud. Hvad kan vi drømme om? Har kristendommen noget at sige ind i det? Hvad er den helt store fortælling og håb, som vi måske faktisk kunne have gavn af at høre? Og jeg håber, at du har lyst til at komme forbi. Måske til en gudstjeneste. Dem har vi masser af. Eller hvis du bare vil træde ind i rummet, som også er pyntet op særligt til den her tid, så er du meget velkommen til det. Måske har du lyst til at komme og tænde et lys eller skrive en juledrøm ned. Vi håber, at vi ser lige netop dig i vores snak om juledrømme her i år.